kiss for you. Oh, det har bare været en mega lang dag, og der har bare ikke været nogen kunder, og det var mega varmt, og altså, jeg har bare stået hele dagen. Det er bare... Banke på. Kom ind. Banke på. Ja, bare kom ind. Banke på. Ja, der er åbent. Hallo. Banke på. Ja, der er åbent, siger jeg. Åbn nu op for dagen, banke det, der på. Åh, ja, okay. Der er nogle kunder, de er altså bare lidt dumme. Og, banke. Det, banke, åh, altså, banke på. Oh. Hej her. Jeg troede, jeg var lukket. Der, Emil, det der er åbent. Det må være dig, der er Lekim, ikke også? Fordi der står Lekim RC Shop. Ja, Emil, oh, det, super. Emil, det er mig. Okay, fordi jeg skal... Emil... Jeg skal skynde mig. Hvad? Jeg skal så meget skynde mig. Okay, det er fordi, du der er godt. Altså, det er dig, der arbejder her, ikke også? Jo, Emil, det... Okay, super. Fordi, jeg skal skynde mig. Min bror, som hedder Mikkel, ikke også? Han sover lige nu. Og så... Nej, hænderne. Det... Hvad har du der? Jeg har stjålet hans guld. Oh, men du må ikke sige det til ham. Mikkel, han ligger og sover et sted. Så, men det er fordi, at jeg tænkte, at min største drøm, det var at eje en helt fjernstyret RC-samling. Og jeg så, der stod Lekim RC-shop herude. Okay, så... Så jeg kunne godt tænke mig at prøve noget. Jeg har sådan lidt af hvert her, kan du se? Nej. Okay, Emil, kan du lige hurtigt gå ud af døren derovre? Lige 2 sekunder. Kom lige herud, så jeg skal lige... Jeg skal lige noget. Jeg kommer og henter dig lige om 2 sekunder. Okay, jeg forstår simpelthen ikke, hvad der sker. Altså, Emil tror, han ved ikke, det er mig. Han tror, at jeg ligger og sover. Hallo? Han tror, han er en helt... Jeg er der om 2 sekunder. Han tror, at jeg er en helt anden. Jeg ved ikke, om det er det her røde suit her. Eller... Jeg sagde til dig, at du skulle... Okay. Stille og roligt. Det er mig, der er kunden, ikke også? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10. Hvad laver du? Jeg havde bare lige brug for at slappe lidt af. Hvad siger du, du har brug for? Ej, undskyld her, jeg kom til at hakke ind af dine fakler. Sådan der. Det går nok. Hvad? Nej. Hvad sker der? Kunne du godt tænke dig en... kunne du godt tænke dig at blive smidt ud? Kunne du godt tænke dig noget guld? Det kunne jeg godt. Hvad skulle det være? Jeg vil gerne prøve nogle fjernstyrede dimser. Okay, nu skal du se her, vi går op ovenpå, skal vi gå op ovenpå, der har jeg en helt vanvittig samling. Åh, hvor cool. Yes, okay, så kommer jeg op ovenpå, se, vi starter, ej, den er bare væltet ned igen derovre, altså 2 sekunder, jeg undskylder. Ej, jeg hader den her RC Raptor, den vælter ned konstant, okay, så der, se, hvis vi starter med at kigge. Åh, den er også væltet ned derovre. Okay, det er den her trainer plane, den er altså heller ikke helt. Nej, du forsvandt den. Det var da... Nå, ja, okay. Nå, vi starter her. Gør dig grundigt ud. Vi har en... vi starter med en... jeg har jo navnet på. Wow, hvor er den der bare sej. Ja, det er en ganske almindelig RC-bil. Du kan se, den har gummidæk. Den har noget carbon hexbrøjle. Og så har den sådan nogle seje striber på siden. Eller sådan nogle... Flammer. Sådan nogle hakker. Ja, den... Ja, flammer. Det er flammer. Ja. Du skal ikke gøre grin med min bil. Hvad koster den? Det flammer. Jamen se, nu har den en carbon hexbøjle, som er noget... Ja, det skulle være rimelig dyrt, har det, jeg hørt. Det er noget af det dyreste, kan du tro. Ja. Så kan du ikke bare pille den af? Det kan man ikke med sådan... Nå, den, anyway, den koster 10 guldklumper. Ja. Så, men ja, jeg synes, vi skal snakke om pris til sidst. Hvad sker der for den der? Nå. Den er der åbenbart ikke. Vi går videre hen til vores speedbåd. Den er splinterny. Jeg fik den ind ad døren her i går. Og jeg ved ikke, om du godt kan lide speedbåd. Okay, så lad os gå videre. Der er ellers rabat på den i dag til 8 guldklumper. Den er 8 styk? Okay, den det er... vil jeg virkelig gerne tænke over. Ja, det synes jeg også, du skal. Se, så har vi en fjernstyr. Nej, det der, det er min drøm. Ja, det er også drøm derfor. Drøm har altid været at eje en helikopter. Ja, men den altså her, den er en rigtig en, men det der, det er jo også noget særligt. Ja, den er lavet i 80% carbon, du kan se på det sorte der. Så den er vi oppe og snakke omkring. Du skal da ikke nys på min helikopter. Okay, kom lige herud, du skal helst ikke
Yes, okay. Der er vi altså op og snakke 20 guldklumper. Så den er lidt dyrere. 20? Ja. Kan du godt lide ubåd? Ja, det er sådan nogenlunde. Nogenlunde, okay. Jeg synes ikke, vi behøver at kigge på den. Den er faktisk ikke så spændende. Den, du kan kaste ned i noget vand, og så er den bare i vandet. Hvis vi kigger på vores ganske nye, mega irriterende jetjager her, ja, den falder ned hele tiden fra hylderne, så det skal du være opmærksom på, når... Prøv at se, jamen, altså... Hvis du gerne vil have den her, ikke? Hov? Ja, det var mig, der fik den. Var du lige ved at løbe med den der, hva'? Nej, nej, overhovedet ikke. Ja. Altså, jeg vil sige, at hvis du gerne vil have den her, så skal du sørge for at putte den på en stor hylde. Fordi det går ikke, det her. Altså, den falder ned hele tiden, ikke? Åh, den jet der, altså, den falder hele tiden ned. Nå, lad os udnytte det til noget godt. Se. Når nogen er faldet ned, så kan vi jo kigge lidt under den, og der kan vi se... Lægge him? Ja? Du må altså gerne lige skynde dig lidt lægge him, fordi det kan være, at Mikkel han snart vågner, og så ved han ikke, hvor jeg er henne, og jeg er bare herude i den største RC-shop i byen for at bruge alle hans guld. Ja. Så skynd dig lægge him. Ja. Det er vigtigt. Yes, okay. Den har 4 missiler og 2 hjul under. Så har vi... Du har ikke sagt prisen på den endnu, lægge him. 20 guldklumper. Okay. Ja. Så har vi vores aller sidste her, og det er simpelthen en RCM drone. Den kommer desværre. Ja. Den er rigtig fin. Den kommer dog ikke med kamera. Voilà. Så er det så ikke noget for... Altså, jeg siger dig, altså den er virkelig fed. Du kan jo egentlig bare spænde kamera på. Det er da smart. Så kan jeg bare købe et billigt kamera et eller andet sted til en 10'er og så. Ja, jeg ved ham, Mikkel, der, ikke hva'? Han skulle have et kamera. Ja, han sover lige nu et sted. Ja, han skulle have et kamera. Nej, ikke noget. Han har ikke et... Nej, okay. Jeg synes bare, har du besluttet dig for, hvad du vil købe? Eller prøve? Jeg vil faktisk gerne prøve den der bil der, og den der helikopter derovre. Okay, vil du hvad, bliv lige heroppe en gang, så hopper jeg lige nedenunder for at se, om der skal være en fjernbetjening til dem, okay? Ja. Så og opfør dig pænt, det er vigtigt, fordi vi kan ikke have de vælter rundt omkring, så, ikke også? Men du skal skynde dig, det er virkelig vigtigt. Ja, butikken den er jo som sagt åben, så det kan være, der kommer andre kunder, så kan vi ikke have det, ja, du ved det, jeg stoler på dig. Emil, jeg ved slet ikke, det er mig der, jeg forstår ikke, hvad der sker, men, ja. Jeg overrasker ham til sidst, tror jeg. Nå, lad os se. Jeg tror ikke, jeg har det hernede. Jeg tror ikke, jeg har sådan en fjernbetjening. Nå, det må jeg lige op og meddele Emil. Nå, hej. Hvad er der sket her? Ikke. Hvad er der sket her? Det er fordi, at den faldt ned, og så vil jeg bare give den til dig igen. Den faldt ikke bare ned, den der. Nu får du ikke nogen ting. Ha, det var gas. Nej, okay. Så i hvert fald, jeg har ikke lige fjernbetjening, men jeg skal nok lige skaffe det. Hvad vil du prøve, sagde du? Der er en fjernbetjening der. Du skal ikke bare kigge mine ting. Det er kun personale. Ja. Må jeg gerne blive ansat? Nej. Sådan. Okay, måske hvis du kommer i næste uge. Se, tag den der fjernbetjening der, og så tager vi lige hurtigt. Hvad vil du gerne have med ud? Den der bil. Og den der helikopter der. Aha. Og jeg giver dig alle Mikkels ting for det, selvom du kun sagde, det kostede 30 i alt. Hvorfor alle tingene? Fordi jeg vil bare gerne være sød mod en god forretningsmand som dig, Lekim. Nå, tak. Okay. Er du glad? Jo, jeg er rigtig, rigtig glad. Ja. Okay, se. Så vi prøver det herude. Ja, der er god plads herude. Så det vil du starte med. Det er nok også en fin butik, du har stablet på benene der. Synes du ikke det? Jo. Nej, okay, hvad vil du prøve? Så starte med. Bilen. Den sætter vi lige der. Og husk på, at det er, du prøver den bare, så du skal ikke køre for vildt med den og crash den og sådan noget der. Det kan vi simpelthen ikke have. Okay. Og super. Wow.
Det er ikke for langt væk. Ah! Ikke for langt væk, siger jeg. Nej. Ikke for langt. Nej. Crash. Nej. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi, det. Så. Hvor er du henne? Det er simpelthen for vildt, det der. Ja. Alt for vildt. Det, jeg tror, den er gået i stykker nu. Må jeg se den? Der har vi den. Ikke også? Hvad skal du? Okay, ej, vil du prøve den mere, eller vil du prøve noget andet? Okay, du vil stadig prøve den. Du stejler med den og sådan noget. Det ser ud til, at du har styr på den i hvert fald. Bortset fra lige før, hvor du valgte at crash den for sindssygt. Det var ikke helt godt, altså. Er den sjov? Okay, jeg kan se, den stejler. Ja. Er den sjov eller hvad? Den er mega sjov. Emil, nej, ikke ud af. Nej, ikke oven på en gris og alt muligt. Nej. Okay, den tager jeg nu. Sådan der. Der får du ikke lov til at prøve mere. Nu vil jeg meget gerne prøve helikopteren nu. Helikopteren, den placerer vi lige der. Sådan der. Og pas på, fordi... Ja, okay. Den har, du skal huske på, den har carbon. Så den er meget skrøbelig. Ja. Okay, nej. Det var lige på hovedet. Ikke for langt væk. Husk på, kun lige området her. Se, Mikkel, jeg kan lave en loop. Ja, det kan jeg se. Okay, så lander vi den lige igen. Ikke også? Ja. Nej. Okay, land den igen. Super. Sådan. Emil, du har smadret den. Hvad? Griner du? Nej. Her. Nu er der kun batteri og receiver module og flight controller og vingerne og... Amen. Ej, jeg takkede mange gange. Nej, det er min helikopter. Nu får du lov til at prøve flyet, og så tager du en beslutning, og så vil jeg gerne have det ud af min butik. Okay. Sådan der. Super. Så får du lige prøvet flyet her. Det er en af dem, jeg er allergladest for. Hvad sker der? Nej. Nej, kæmpe crash. Nej. Ah. Nej. Var det en af dem, du var gladest for? Ja. Men jeg køber meget gerne bilen. Så hvis du bare ikke giver mig bilen. Så skal du også give mig min helikopter, eller hvad det nu er nu, og min... Alt det. Så har det godt puslespil der. Så hvis du lige giver mig bilen, så skal jeg nok betale. Okay. Værsgo. Super. Det der, det var ikke prisen på den. Altså, du skal stadig give mig de der guld der. Jamen, Lekim, den er jo brugt, den her nu. Vi brugte den jo lige før, og jeg ved, at brugte ting, de er billigere end de nye. Okay. Emil, ved du egentlig godt, hvem jeg er? Her, Lekim, du må gerne få alt Mikkels guld, fordi... Og så samler jeg også lige lidt ved fra. Tak. Jeg har savnet det. Ved du godt... Hvad har du savnet? Ved du godt, hvem jeg er, Emil? Du har lige fået sindssygt meget for sådan en bil her. Nej, det har jeg ikke. Emil, hallo. Emil, ved du godt, hvem jeg er? Flytter. Ved du godt, hvem jeg er, Emil? Du er Lekim. Nej, men der du står Lekim hernede på kampen. Ja, der står Lekim dernede. Jeg ikke ved, hvem du er. Ja, har du slet ikke undret over, hvorfor jeg kan dit navn? Har du ikke det? Hvad, Emil? Du kaldte mig lige Emil. Ja, det har jeg gjort i lang tid. Åh, det har jeg ikke lagt mærke til. Nej. Hvor kender du mit navn fra? Okay, nu skal du se. Er det fordi, at alle sammen ved, at jeg godt kan lide RC-biler? Nej, vi prøver at læse Lekim bagfra. Nej. Åh, nej. Ja, altså, du troede, at jeg lå derhjemme og sov.
Men du har så taget alt mit guld, eller hvad, Emil? Men det er faktisk noget, jeg godt kan forklare, fordi du sagde i søvne på et tidspunkt, at jeg gerne måtte få det. I søvne? Okay, og du har sagt i søvn på et tidspunkt, at du vil købe mig et kæmpe slot. Hey, Mikkel. Ja? Jeg har faktisk en gave til dig. Ah, fedt. Må jeg... Ej, den er jeg godt nok glad for. Så kan jeg putte den tilbage i min butik. Det er fordi, jeg vil købe den til dig. Du vil købe den til mig? Har du så fået nyt arbejde og sådan noget? Ja, det er jo min butik det her, Emil. Mikkel, skal du ikke prøve den der? Jamen, nu er den åbenbart... Skal jeg prøve den? Ja. Okay. Jamen altså, Emil, det gider jeg ikke til. Altså, jeg har kørt meget med sådan en. Det er jo mit arbejde, Emil. Prøv at komme herover. Okay. Og så sæt den ned der. Og så højreklik på den. Ikke med fjernbetjeningen. Højreklik. Ja. Og så til fjernbetjeningen frem. Og højreklik med fjernbetjeningen. Ikke på den der. Bare udenom. Hahaha. Prøv at trykke F5. Og F5 igen. Og F5 igen, indtil at du har sådan... Sådan der, lige præcis. Okay, det gik ikke helt godt. Nå, ja, Emil, altså, det var ikke helt godt, at du stjal mit guld der, vel? Nej. Men vi håber i hvert fald, at jer, der så med, at I godt kunne lide den her video her. Og den her lidt sketch. Og ja, så husk at smide like på den her video, hvis I godt kunne tænke jer mere sådan noget her. Og så husk også at subscribe på vores kanal, fordi så har du jo chancen for at blive dagens subscriber. Og så joiner du 3F-familien, ikke også, Emil? Ja. Ja. I kan i hvert fald subscribe til vores kanal lige her. Og så kan I se en af vores andre videoer, som vi bestemt synes, at du skal hoppe ind og se. Den kan du se lige her. Den er ret vild. Så klik lige på den. Og ja. Husk at være god med den. Der skal være plads til alle. Vi ses i videoen i morgen. Hej, hej. Wee.